Returkamp i Champions League mellem Atletico Madrid og Barcelona. Lidt overraskende uafgjort resultat i Barcelona, og derfor en ret åben kamp, som altså venter i den spanske hovedstad. Per, 100 kroner på kampen, hvad vil du så spille? Ja, jeg tror, at det her vil være en kamp med så mange nerver og så meget intensitet, at den ender rent faktisk uafgjort. Og jeg tror faktisk også på, at vi går i forlænget spilletid, og den her duel mellem de to spanske topklubber, den ender i straffesparks konkurrence. Så uafgjort. Uafgjort. Hvad siger du, Jacob? Ja, det hælder jeg også til. Det bliver et drama med kortene vil flyve op i lommen, tror jeg også, at de vil takle rigtig hårdt for at holde sig ind i kampen med Atletico. Det tror jeg også, de gør hele vejen. Så kryds hele vejen rundt. Det kan være, jeg skal prøve at spille på noget andet. Jeg har faktisk en lille fidus til, at Barcelona i hvert fald formår at score i kampen. Så er spørgsmålet om, at Atletico også gør det samme. Men det er mit bud, at Barcelona får scoret i kampen i Madrid.